Velkommen til Henriks Køkken. I dag skal vi smage nogle chilier. En chili skal vi smage. Jeg har fået nogle chilier af min kollega og chili pusher Tommy. Nogle smukke eksemplarer. Lidt orange og lidt brunt. De brune skulle efter sigende være de stærkeste. Så det bliver sådan en, jeg skal prøve. Jeg fik en orange til maden i går i noget kødsauce, og det smager rigtig godt. God smag. Men det er noget helt andet, når man skal spise den. Du ved, sådan der. Men vi prøver. Der er to, den er lidt større, den her. Den her den er noget mørkere. Og jeg har fået at vide, at det er de mørke, der er det stærkeste, så hvorfor ikke bare kaste os ud i den? Jo. Der har godt været udenfor i dag, og jeg kommer til at svede. Jeg kan prøve at se den en gang. Hvordan den ser ud. Hvis lige vi kan få kameraet til at fokusere. Smukt eksemplar. Sådan en rimelig stor chili. Og det er Jonathan, der snakker i baggrunden. Så ja. Det bliver den der. Jeg kommer til at gøre nas. Men jeg har remedierne klar. Skal vi ikke bare lige gøre den klar for en god ordens skyld? Sådan der. Bum bum. Hvad skal jeg? Det skal du ikke røre ved. Det er meget stærkt. Det er chili, ja. Vil du smage? Nej. Hvad? Hvad? Nej, jeg sidder lige og laver en film her, skat. Jeg sidder lige og optager en film. Hvad for en film? En chilismagning. En chilifilm? En chilifilm, ja. Nej, en chilifilm. Jo. Så kan du ikke sætte dig herovre, skat? Derovre. Hvorfor? Nu skal far spise en chili. Nej, så kan jeg se monster. Jo, så bare vende til monster. Det må du også gøre. Nå, det var den her som sagt. Vil jeg lige stikke den af? Hvorfor? Hvorfor? Hvorfor hvad? Og hvad vil du stikke den med? Det kan man ikke spise, skat. Sådan der. Og himmel der i. Jeg er lidt nysgerrig. Så lige dem her ligger herovre. Sådan. Lad os lige kigge indeni. Jeg er nysgerrig. Ikke så mange kerner. Det er en hæftig aroma. Den er godt svedig indeni. Og der er en hissig frøstue. Også her. Ja, du må også godt se, skal jeg skal lige vise det til kameraet. Det er ikke rart. Det kommer til at gøre nas. Prøv at se. Hvor kommer se, skal? Prøv at se. Ikke rart med det, vel? Vil du lukke det? Den lukker vi lige igen. Er du klar? Så kører vi. Så kører vi. Tykker. Jeg skal nok give min vurdering af smag, styrke, og man skal huske at tygge den godt. Mindst 30 sekunder. Og så ser vi, hvor lang tid jeg kan klare uden at ty til patten. Jamen, jeg sidder bare og prøver at, ståle. Så kører vi. Nu må jeg sætte ikke bare ved den. Så kan vandet falde ned, ikke så godt. Skal du ikke ind og se monster? Så kører vi.
frisk smag. En grøn. Jeg vil ikke se godt så færdig. Meget stærkt. Jeg vil ikke se godt så færdig. Mest på tungen. Lige nu. Det er en tungebrænder der. Jeg vil ned på legepladsen. Det skal vi bagefter, skat. Far skal lige lave den her film færdig. Det er stærkt. Far, lille banks. Vil du lege med mig, far? Det vil jeg gerne bagefter. Om 2 timer. Vil du lege med mig? Kan du gå derover og tælle til 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der er en kniv, der stikker lige her. Sådan her. Når jeg vil så, Ja, så kom. lige om lidt. Hvad siger du? Ja. Stærkt. Jeg tager noget mælk. Den brænder. Det er ikke fordi, jeg ikke vil snakke lidt. Stærk. Lige i halsen. 10 ud af 10 på styrke. Det er den stærkeste chili, jeg nogensinde har fået. Nu ramte den maven. Hui! Lige ned i mausen. Smagsmæssigt var den faktisk meget god. Bedre end da jeg lavede chilismag på den orange nede i Frankrig. Den har så meget grøn smag, men ikke parfumeret som den orange, synes jeg. Hvor den her er meget blomsteragtig, så var den her sådan mere grøn jord, hvad jeg skal beskrive det. Men stærk. Hold da kæft. Det er sgu for dumt. Det er lige her. Og så lige på bagsiden af tungen der. Jeg vil godt lege lige om lidt, skat. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Den her, den ryger med. Og det gør de 2 andre også. Nu har jeg prøvet dem på den hårde måde.
Øj, mand. Okay, jeg tror, den er toppet nu. Det tog sin tid. Jeg vil godt lege med dig lige om lidt, skal det ikke også? 5 minutter, så tror jeg, så er jeg færdig med den her video her. Så kommer jeg lige om lidt, og så kaster jeg en bolde. Men den er i hvert fald toppet. Hvad? Måske på vej ned, så kan jeg lige finde ud af. Hvad? Jeg snakker med kameraet, skal. Hvad? Og jeg har lyst til at spytte. Okay, far. Må jeg godt spytte, skat? Hvad? Må jeg godt spytte? Nej. Ah, okay. Vil du lege med mig? Jeg vil godt lege med dig, Jonathan. Nu? Ej, lige om lidt. Jeg brænder lige lidt i munden, når jeg vil optage en video. Jeg har en sådan. Ikke endnu, du har fået 2. Jeg har sådan. Ja. Du har fået 2 kiwier, skat. Men jeg har også sådan. Vil du gerne det? Ja. Ja, den er på vej ned nu. Den er toppet. Så giv mig, så skal jeg ud bagefter. Tak, så skal jeg ud lige lidt, ikke også? Må jeg smage med? Værsgo. Er det dit? Mhm. Og mor får en tår. Er det med? Ja. Men, ja. Vil du lege med mig? Nu? Det er da godt. Må jeg godt ligge ned, mens vi leger? Okay, jeg kommer lige om lidt, skat. Jeg kan mærke, at nu er sådan lidt høj. Det er endorfinerne, der spytter smertestillende ud. Ryster en lille smule. Nu er det godt. Nu er man høj. Chili høj. Ja. Jamen, det er klart 10 ud af 10 på styrken. Smagsmæssigt er det bedre i mad. Men altså, hvis man skal spise sådan der, så er det jo 7-8 ud af 10. Den smager godt. Bedre end orange i hvert fald. Det var altså det var meget parfumeret. Og nu skal jeg ind og lege, kan jeg høre. Så ja, skal vi lige... Jeg glæder mig til i morgen. Eller i aften. Nå, skal den anden vej. Men jeg lever endnu. Og nu er den, nu brænder den ikke mere. Nu kan jeg mærke det. Så, hvad var det? 5 minutter? Og så stille og roligt. Men tak for den her gang. Vi ses.